Altså det er Champignons. I dag der skal vi lære at lave det syge dance move, som I kan bruge på dansegulvet, når I skal ud og score damer. Så det er det, vi skal i gang med nu. Ja, så det første dance move, vi skal lave her, det hedder bølgen, og det er sådan her. Og det her, det er så, hvis du har fået lidt for meget drik på dansegulvet og også bare på baren, så kan du lave den fulde bølge, og den ser sådan her ud. Nu er vi så kommet til den mest følelsesmæssige dans, vi skal lave i dag. Og det her, det er hvis at din lærer for eksempel har givet dig dårlige karakterer, censor, eller der er nogen i dit liv, som der bare behandler dig rigtig uretfærdigt, så er det den her dans, du skal lave til dem, hvis du møder dem på dansegulvet. Og det skal lige sige, før vi går i gang, hvis du møder din lærer eller censor på dansegulvet, så er det thumbs up fra mig herfra. Så den sætter vi bare i gang nu. Okay, se man gør. Man tager først hånden op, og så begynder man bare at vinke og smile. Og så når sangen den dropper, så laver man sit smil om til en fuck, eller sin vink om til en fuck-ting, og sit smil, det fjerner man bare sådan her. Okay, og nu laver vi den lige, hvor vi sætter det sammen, så det ser sådan her ud. Der er måske nogen, der har fortalt, at det første, du skal gøre, når du møder en dame, det er at lave elevatorblikket. Det er det ikke. Det er elevatordansen, der hitter nu. Og den ser sådan her ud. Ja, nu er vi så kommet til Niels fra Nilibras, han skal vise en dance move, så det går du bare i gang med, ikke også? Ja, det er så, hvad jeg kan. Godt. Jeg tror, vi siger tak for Niels for den her gang, og så må du have held og lykke med dit Facebook-projekt med at få en masse Nilibras. Ja, nu er vi så kommet til den sidste dans, og den er den her gunshot. Og det er, hvis du bor i lejlighed, og der er nogen på ovenetagen, som der bare støvsuger rigtig meget og larmer, når du skal holde fest, så kan du lave den her, og den er rigtig god til det her. Ja, det du gør, du tager og laver en pistol med din hånd, peger du den op, og så gør du bare sådan her. Yeah. Og det gør den så også, så stop så med at støvsuge, eller se at støvsuge ind på din egen størrelse. Ja, Champignons, det var så alt for i dag. Jeg håber, I synes om min dansetricks. Og hvis I synes rigtig godt om, så er I velkommen til at like og kommentere, hvis der er også noget andet, I synes, jeg skal lave om. Og Niels fra Nilibras, han var også på besøg i dagens afsnit. Og I kan finde noget beskrivelsen på hans Facebook-page. Og ellers så, hvis I synes, at det var noget mega kanon godt shit, så er I også velkommen til at abonnere på min kanal.